hjertelig velkommen til det her video. I dag skal vi lave et haul, fordi vi har været i Aarhus og shoppet, som vi har kunne se på den her intro. Yeah. Og altså, det er ikke så meget tøj. Jeg tror kun, jeg har købt 2 bluser. Jeg har kun købt 1 bluse. Ja, vi er gået mere amok i kategorien. Vi starter med det tøj, vi har købt. Ja, og Maria starter med hendes trøje. Og så går man sådan try-on. Jeg har købt den her, og det er egentlig bare den her med en hel masse forskellige farver. Der er grøn, sort og hvid. Den er meget sej, altså er den lille tøjden, ikke? Men altså, mønster, det er pænt sej. Altså. Og så er der så nogle briller med, så det er mega sej. Det koster bare 100 kroner. Og hvor er det for? Okay. Så jeg har købt som det eneste en trøje for Pieces. Det er sådan. Med sådan nogle takker, og så er det sådan. Hvad kan man sige? Den er jo ikke lige så rød. Og den kostede 160. Så var jeg spurgt 24, fordi jeg havde sådan et slags gavekort dertil. Og jeg vidste, at jeg er ikke så meget sådan, der køber sportstøj, så jeg købte bare et eller andet. Og så fik jeg resten af pengene på gavekortet. Ja, så det var super. Jeg købte bare den her almindelige Adidas trøje, fordi jeg vidste, at det var, jeg skulle bruge den til, så det er helt fint. Yes! Og for de penge, jeg fik af Marie til sidst. Maries trøje, den kostede 160, og der var 250 på gavekortet, så de penge, jeg fik, det var 170. Ja, nej, 180, jeg fik 180. Så der brugte jeg på solbriller, og det er bare sådan helt normale sorte solbriller, og jeg synes, de kostede 180, og de er fra Sport 24, og jeg var så glad for dem, fordi jeg har sådan længe kigget på en solbriller, jeg godt kunne lide, men der har ikke rigtig lavet. Okay, jeg har været lige så sådan en grene, og jeg købte den her mega søde kaktuskum for selv, fordi at jeg elsker kaktuser. Og så købte jeg det her lille fine net, det der meget sødt, og sådan en lille håndtag. Ja, sådan en skål her, hvis jeg kan finde en farve til at have et eller andet plante, eller måske en kaktus. Så til min make-up, når jeg flytter til, kan stå på, så har jeg den her plade. Jeg købte nogle te, hvor man selv kunne fylde i, sådan noget blandt selv te, som jeg havde snakket meget om. Og det ene, det er med ingefær og rabarber, fordi det er super sødt. Og det andet, det er med mango, og jeg ved ikke lige, hvad der var. Men jeg skal bare starte. Jeg tager det her to sammen, for ellers så giver det ingen mening. Jeg købte, det er virkelig underligt, jeg købte falske øjenvipper og falske negle. Men det synes jeg ikke kostyme, det er faktisk et navn, så jeg er ikke sådan en person, der går med det, vel? Og det kostede 25 kroner stikket, så det var bare fedt. Så købte jeg også. Købt. Jeg fik af Marie den her børste til øjenskibet. Til øjenskibet. Og det var rigtig sødt af Marie. Jeg købte også den her. Det er en badebombe. Og de var sådan, de kostede 11 kroner, så det var meget fedt. Og den her kostede vist også kun 11 kroner. Okay, det første er, det skal vi bare lige have overstået. Det er sådan en. Og den er pisse dårlig. Altså, det var også kun 11 kroner. Det var dem et fejlkøb. Altså, det er sådan en børste her, ikke? Og så er der børste inde i børsten. Og den fælder sindssygt meget, den er så dårlig. Og så er der sådan små hår, altså det er sådan nogle hår. Prøv, nej, sådan prøv. Se, der børster inde i børsten. Jeg tror bare, jeg købte, fordi det er så sejt. Ej, for mig. Det er også dårligt, så. Ja, og så var der bare et spejl med. Yay! Ui, ui, ui. Ej, prøv lige. Nej, prøv lige. Jeg prøver at tage det videre, jeg skal lige se noget. Og så købte jeg en børst. Altså, det ligner ikke sådan en malerbørst, eller hvad gør det? Nå, det er sådan en her. Sådan en her, og jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal bruge den til. Det er så bare sindssygt god, sådan smal her. Ej, for lige se. Yes. Og for lige se. Som jeg tænker, jeg vil bruge til concealer. For lige se, Marie. Nice, nej. Som jeg vil bruge til concealer. Det næste, jeg købte, det er noget, jeg vil bruge til Global Line. Selvom jeg har sådan en børst, men altså, dem kan man ikke få nok af. Og det er sådan en her. Yes.
købte jeg mere end normalt. Jeg købte den her til min mor. Og jeg glemte at købe den til min mor. Men det er bare sådan blivet i blandet. Blivet i. Ej, jeg har helt glemt at sige, hvad det kostede, Carla. Jo, den her, den der drøde ting, den kostede 12 kroner. Og den her, den kostede 11, og den her kostede 20. Vi fik dem her. De er sådan, de er lige. Min mormor, de er sådan lidt, eller har lidt. Okay, så vil jeg gå videre til, hvad jeg købte med. Jeg købte en concealer, sådan en her. Den kostede 100 kroner. Og den... Nej, den gjorde jo. Jo, den kostede 100. Jeg købte jeg. Fordi jeg ja, normalt ikke så det en, der bruger makeup, men det er fordi, at Vibrerie, det er det virkelig underligt. Men Vibrerie, vi har købt en peruk. Ja. Som hvis I kan lege den med, altså I kender godt de der med mannequiner og sådan mannequin-hoved, hvor man kan putte den på, så tænker jeg, at vi vil oversmække den med makeup, og så vil vi putte hår på, og så kan vi så klippe det andet op. Og så er det at se, når den kommer hjem. Og så skal man ligesom conceale det der, sådan at den sidder godt, hvis man kan se på den måde. Sådan at den sådan ser ægte ud mere igen. Så køber jeg mere en concealerbørste for M Kosmetik. Den koster 40. Så købte jeg en eyeshadow brush. Den kostede også 40. For M Kosmetik. Og så købte jeg en til eyeshadow brush. Og en eyebrows brush. Og den kostede også 40 kroner. Det var bare ret nice. Og så havde jeg gavekort på 100, så det var meget fedt. Jeg købte, fordi at jeg faldt bare over den. Det er sådan en her eyeliner, hvor at stregen den er helt vildt tynd, hvor jeg tænkte, den må jeg eje. Også fordi, at jeg har en eyeliner, men jeg har en grøn eyeliner med glimmer, og jeg har lige brugt sådan en Gush eyeliner op for her et halvt år siden, så jeg skal have en ny. Og den kostede 60 kroner. Yes. Ellers synes jeg, har købt, eller tænkte jeg, der bruger makeup, men det var sådan, men det er også til Maggie King hoved og sådan noget, så det er meget nice det her kit. Det er fra Sephora, jeg ved ikke hvad man siger. Ja, men så fra Magasin, så vil jeg købe den, og den nu åbner den, og nu kan den ikke bytte sådan noget ud. Det ser hende og damen. Den kostede 220 kroner. Altså, Carla, hun var ikke tæt på at købe sådan en shimmer, og vi vidste ikke engang, hvad det var. Det var i hvert fald ikke en, det var i hvert fald ikke en highlighter. Okay, prøv at se lidt. Det er virkelig ud, så. Prøv at se, når hun kommer ind, så har vi sådan en lille. Det er en Sephora pose, Carla. Ja. Men det er virkelig nice. Okay. Nå, jeg købte også noget Sephora. Nå ja, det kan du sige. Og jeg åbner den lige nu. Det ser lækkert ud. Okay, nej for helvede, nu ødelagde jeg det lige. Okay, det var derfor jeg ændrede også. Det jeg har købt, altså, det er ligesom en, det er øjenskygge, ikke? Men det er mega nice. Prøv lige at overveje det. Prøv lige at overveje det. Altså, det ligner sådan en palette, man fik der, hvor man var lille. Men altså, den, man kan faktisk kombinere mange af de der farver på. Det ser shimmerligt. Det ser meget farverigt. Ej, mig og Carla, på vej hjem i bussen, der har vi bare siddet og flækgrinde, og så sad der, og så sad der en mand ved siden af, og så blev Carla ved med at råbe, og så... Nej, det var dig, der blev ved med at råbe, og sagde, Maria, tis lille. Og selvfølgelig blev hun ved. Det var en Magasin. Det var derfor, jeg købte de her to, hvis jeg sådan kunne regne det ud. Og det er den her også til. Hvad fanden sker det? Så det er meget nice. Jeg købte på Sephora også. Der købte jeg også. Den her, jeg har den i læb. Sådan en læbepomade her, og så passer de jo sammen. Kan I ikke lige godt fornemme det? Ja, det kan jeg godt. Og det her, det er en
skal spraye det. Åh, den dufter godt. Dufter den ikke, der mand? Jeg købte den mand. Så rent nu. Ej, for helvede. Nu fik jeg lige på min hånd. Ej, den dufter faktisk godt. Så det er jeg jo virkelig glad for. Så fik vi sådan en her, mig og Carla. Derefter laver vi en make-up video. Tusind tak, fordi vi så med. Og vi ses i næste video. Hej.